Med suppesaucekøleren bliver arbejdsgangene i forbindelse med produktion af supper og sauce effektiviseret. Suppesaucekøleren sænker nedkølingstiden for varme produkter væsentligt. Afhængigt af hvad I køler, kan suppesaucekøleren køle produktet fra 90 grader til 10 grader på under 60 minutter. Suppesaucekøleren er en enkel konstruktion, der hæver og sænker en kølespiral, som er tilsluttet et glykol- eller isvandsanlæg.